Hvordan laver sådan en medicindrop? Så hvis vi skal prøve at bruge nanoteknologi til at lave, eller nanomedicin til at forbedre kendte lægemidler, så kan vi indkapsle det i fedtpartikler, som vi så kan indgive de aktive stoffer i stedet for, at de bliver indgivet som frie stoffer. Og det fordelen med det er, at kroppen ikke, alle kroppens celler mærker ikke de her giftige stoffer. Hvis nu for eksempel er kemo, som skal til kræftbehandling, så vil, hvis man giver det frie stof, så vil alle kroppens celler jo mærke, at man får kemo. Hvis man nu indgiver det sådan, at det er indkapslet i en fedtpartikel, så kan man, det har faktisk et navn, den der effekt af, at sådan nogle fedtpartikler, de ophober sig i sygdomsområdet. Man kalder det faktisk for Enhanced Permeability and Retention Effect, EPR. Og det betyder simpelthen, at hvis man har partikler, som har den her 100 nanometer størrelse cirka, så har de en naturlig evne til at ophobe sig i det område, hvor sygdommen er. Og det gælder, hvis der er en betændelsestilstand, eller hvis der er en kræftsvulst. Så vil de naturligt blive overophobet i det område. Det vil sige, at du har en mulighed for at fremføre lægemidlet lige præcis derhen, hvor det skal virke, og ikke alle de steder, hvor det ikke skal virke. Og på den måde kan man indgive større doser, end man normalt vil kunne. Og på den måde vil man kunne tage medicin, som i dag virker, man ved, at der har en rigtig god virkning, men som man ikke helt kan nå op på de doser, som man gerne vil. Og så på den måde håber man så, at man kan få, hvis det virkelig virker rigtig godt, så vil man jo kunne give så store doser, at den sidste cancercelle, den også dør. Sådan så, at det ikke bliver helbredt frem for, at man kun kan holde det nede et stykke tid. Det er jo det, der tit sker med cancer. Man kan holde det i ave et stykke tid, fordi man slår de celler ihjel, der for eksempel de celler, der deler sig. Så får man jo så ud af det, at så finder de bare en eller anden mekanisme for, hvordan de så skal kunne overkomme den der gift, som de får. Så det er lidt sådan at det er meget et racerløb for at ligesom blive effektiv nok der, hvor kræften er.